Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi squats med Bimse og Sagi, og der kommer sådan nogle nye POIs, kan man godt kalde det. Det er ikke som sådan, altså det er ikke ligesom Lazy eller Frenzy, hvor der er sådan masser af loot. Der er et par kister, og så er det sådan en lille cirkel, man lander i, og så har det et eller andet at gøre med nogle forskellige superhelte. Der var en, det går, eller i forgårs, når jeg kan huske, uploadede den video, hvor der var kommet op i pladsen med sådan en truck, som jeg ikke rigtig forstod referencen med. Så der kommer to andre. Den ene, det har noget med Black Panther at gøre, som er død, rip ham. Og så det andet, det her, jeg tror, det er noget med Ant-Man at gøre, men vi er ikke helt sikre. Så det kigger vi lidt på, og så spiller vi egentlig bare og har nogle, ja, faktisk nogle gode games. Ja, jeg spiller vel okay, jeg har haft bedre dage, men det gik godt alligevel. Så yes, I får bare nogle klip af det nu. Nu skal jeg ikke snakke mere. Ja. Ja. Vi skal spille normalt. Okay. Sådan. Er I tier 2 i det der battle pass noget der nu? Det er I. Tier 2? Hvad snakker du om? Ja, altså, I har fundet sådan der. Jeg har også levet op nu. Hvad fanden er det, du snakker om? Jeg står heller ikke. Ja, I har fået næste skin i battle passen. Ja. Ja, det har jeg også fået nu. Nå, okay. Sådan. Godt gået. Yes. 23, er I over 60, men er I også over 47? Nej, det er I 16, hvordan fanden har du fået næste skin? Jeg kører for det gamle ballpasset. Åh, oh, wow. Jeg kører for 4'eren. Wow. Det er noget mærkeligt. Ja, det er han. For det er ballpasset. Eller andre er fuldstændig shit. Der er mange fede skins. Okay, det første skin du havde på lige før, ikke, som bare en stor discount Iron Man. Nu er der rent faktisk kommet noget fedt, altså. Ja, yeah, true. Mandeskin. Du har lige spillet med det. Ja, men det er jo sådan en tynd en, som altså, kunne lige Iron Man er det fandme. Det er samme model. Ja, Iron Man er sgu ikke særlig stor i det. Hvad er der de der steder? Ja, det, jeg har ikke været de to der. Men der var kommet en ny op i pladsen, den har jeg været ved. Det er som om mappet er ved at falde ned eller noget, ikke? Jo, lidt. Hvad for en tager vi af dem? Den er marked. Okay. Men har de alle sammen forskellige temaer? Fordi den jeg var oppe på, jeg var oppe i en. Det er den, der ligger deroppe. Ja, nemlig. Grøntas have. Ja, Grøntas have. Ja, er det, der var en bus. Ja, en eller anden. Ja, og sådan en lille vogn ting. Ja. Hvad er det her? Det er sgu loot lake. Det er Black Panther. Det er sgu ikke loot lake. Oh, rest in peace. Ja, rip. Ej, det skal vi grine af, Bimse. Det er dårlig timing, du griner det der, Bimse. Der er en kiste i munden, men der er jo ikke, nogen... Jeg får ikke noget loot. Jeg lander en rift. Pistet. Det var da sjovt. Jeg føler, at der er et land, jeg ikke ved. Jeg har rift. Ja, har jeg også. Der er en, han har en charge. Lige bag dig. Han har 1 HP her med. Han sidder og racer her på mig. Det er altså en fæstelsang, så jeg hoppede lige ned. Lige her, han sidder og racer. Det er ham, du skyder. Du rækker ham der. Ja, men det prøver den at komme den anden, men han tog det vejen. Er der sådan en eller anden ude? Hulululu! Wow! Nej, det er overhovedet ikke sådan, men... Det lyder på sådan noget western noget. Lidt. Han kan smadre den der sten. Hvad er det for noget? Okay, det er jo lort det her. Ja, det giver umiddelbart ikke meget mening. Nej! Jeg glæder mig til næste game, hvor vi skal lande et andet sted, hvor der ikke er noget loot. Det bliver dejligt. Jeg skal være ærlig, jeg klipper her med den intro sammen, så jeg siger rest in peace, så griner Bimse. What? Ja. Du sagde rest in peace. Ja, det var ikke særlig heldigt. Men jeg ved ikke engang, hvad der skete. Jeg tænkte egentlig, at han er død, men jeg tænkte ikke lige over, at han var død. Når han er død? Ja. Hvordan har du griner over, han er død? Han blev 43 år gammel. Så griner han igen! Hvad helvede! Oi. Det gør det også. Men jeg synes bare, det ser sådan nemmere at se ud, hvad der er. Ja, okay. Der er noget positivitet fra Bimse Gaming omkring den nye sæson. Den havde man ikke forventet. Nej, det havde man nemlig ikke. Nej. Det er også en ny dag, en ny uge, nyt liv. Det er rigtigt. Næst, ja. Ja, nu er der ikke boys' baby. En XP coin. Nej. Har været folk. Vi kan tage derop og kigge. Det kan vi godt. Så er vi fri for alt andet der. Det er faktisk... Det er faktisk big brain, Bimse. Yep. Det er derfor, vi er dig med. Yep. Har vi ikke en bil hernede så? Hvor er der en på tanken? Vi skal lige tanke. Så det er selvfølgelig træls, yeah, tanken ikke er her. Det er sgu nok ikke i dag. Nej. Ah, vi ud igen.
Han er mange mats, men altså. Kuranzan var død. Jeg ligger dernede. Tak. Hallo, mate. Kan du lade være med at bygge? Vi har ingen mats der, lige ved. Ja, han venter at fange en 98,5. Okay, gamer. Og max er 100. Fucking ægger. Det er faktisk næsten en meters fisk, for herke. Så er det sgu ikke engang nøgen. Ja, min rekord, det er nok 93 eller sådan. Så er der lige lidt vej nu. Okay, shit, hele min friendlist er bare fanget lange fisk. Det er derfor, jeg holder min venliste kort, så der er ikke så meget konkurrence. Det er mest smart. Ja, folk kan overvække fikshildet. Snet om, hvis det bliver for gode. Han er cracked, han er ramt. Det er en tavlig tidsmart, det der. Nice. Men han havde... Han havde... Ja, det var det. Oh. Skal du... Er nogen, der skal have dem? Skal du prøve dem, Bimse? Jo, han er lige hernede. Ah. Men han er inde i min boks. What? Jeg synes ikke, jeg hører ekstra steps. Hvorfor fanden skød han mig ikke? Vi så i samme boks, men jeg siger ikke ham. Shit. Så er der en tilbage. Han launcher. Og jeg sniper ham af dem her. Det er under sit. Ja, okay, han bliver småspørre fanget. Jeg har ham 3 gange i luften med den her. Men den svæk! Han røg op. Det var også det bouncer, jeg satte her. Det var måske ikke... Wait, når han løb ud. Ah, fuck. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Han brugte døren. Det er smart. Han er ramt. Ja, nej, han er 1 HP. Ja. 1. Ja, det var lige ved at gå galt. Jeg havde 7 HP ud. Der kommer det på, at vort det. Særten, der så hugger lidt ud. Det ligner et hundehus. Det er sgu da et hundehus. Det er sgu da Antons hundehus. Anton? Ja, der står Anton på vandskålen. Det gør der da også, ja. Der er 0 loot derinde, eller hvad? Og der er sådan en kæft. Åh, kæft, en stor tennisbold. What the fuck? Der er minus loot. Vent, jeg smadrer hans æg. Er I ned? Hvor er han ned? Man bouncer på den her. I løb forbi minis, så er det lige meget. Ligner vi nogen, der kan skyde nogen med minis? Nej. Der er også en kist i hundeskålen. Boogie Worms. Og kan du høre en kist mere? Det er oppe. Der er mere loot end det andet sted, føler jeg. Der er AS i alle sammen, okay. Så er man nede i my. Nå, den fører bare ned under. Hvad er det her for noget? Nå, det er sikkert... det her... Det, er det ikke Ant-Man, det skal... Sådan, fordi man er helt lille. Og så er det et myrebo. Er det ikke myreæg, det her? Jeg tror, det er Ant-Man, det skal forestille. Ah, så det vil give mening. Ja, yeah, fordi det er også, det er også noget Marvel lort. Wow. Ja, yeah, lort. Jeg har set den film, den er ikke lige den bedste. Der er godt lige nogen Marvel film. Ant-Man, det er ikke lige favoritten. Jamen, så er det jo lige rundt også der, hvor man er ved at løbe tør for idéer. Ja, yeah, lidt, jo. Led efter vaser. Jeg har fundet en vase. Sådan. Det fuck. Er det den emote, man skal bruge? Eller er det bare hvilken som helst? Du laver sådan en hulk emote, når det er du. Men... Kunne det ikke en vase? Altså, det skal være sådan en vase. Hvad er en fake vase? Ja, det er jo den falske. Det er jo sådan noget, hvor der er blomster i, måske. Så. Jeg ved ikke. En potteplante, den tæller ikke, eller hvad? Nej. Det vil jeg ikke mene. Jamen, så løber vi herud, der ved jeg, der er vaser. Fanden er definitionen på en vase, hvis det ikke bare er en eller anden glas ting, ja, hvor der er en plante i. Ja, kom med herover. Der er lige... Så, se, her er en. Der er vaser. Jeg ved ikke hvorfor, men det er der. Der er no way. Det er fuldkommen den samme vase, som jeg smadrede før, synes jeg. Men fair nok. Lad mig da emote. Hvordan? Et og så prøv at lægge mærke til, det kommer du til at lægge, du larmer mere, når du går med hende der, end alle andre skins. Eller du er i hvert fald tungere. Jeg tror også nok lige, folk kan blive bange for mig. Ja. Lige test, kan man fuck hele holdet med sådan her? Det kan man godt, okay. Der er en, der er glad for, at der ikke er fordømme et sted fra. Ja, men det er derfor, jeg testede derfra, ikke længere. Det kan Bimse ikke administrere, jeg skal aldrig op i en helikopter igen. True. Nå, hvor er der boys? Der er boys i salg, sikkert. Hallo. Wait, husk alle om ind igennem. Det kan jeg ikke lide det der. Ham den anden er også virkelig. Ja, jeg shaker lige ham altså. Og så gør han bait'er. Han er knocked. Han er sgu vunnet. Han er low, ham er. Han er low. Okay. Jamen, undskyld, jeg skulle lige have dem alle sammen med harpunen.
Skal du skynde dig stop ham? Sådan. Godt stoppet. Stoppet ham. Godt stoppet. Okay. Jeg ved ikke, om han stadig helikopteren har ud. Han loot. Må jeg one shot. Wait, hvad er sat der det der? Der så en om bus. Ja. Hvilken bus? Der er sådan noget lame ned. Vent, er det ikke bare... Wait. Er det en lame? Nej, nåååååh, lol. Der er nogen helikopter der. Go, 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 jeg ramte go, en 70. Ej, han er fuldstændig fucked ham der. What the fuck? Okay, LMG mod helikopter. Det går ondt. Den blev skrællet. Ej, det går den. Ja. Der er en mere længere over dem. Boksen derovre. Der ligger en nok derinde også. Der er også en lige over mig. Jeg går bare ind i hovedet med en LMG. Der er flere lige over mig. Hvad kan ske? Prøv, jeg er ikke med. What the fuck? Der er en eller anden bombe, der skadede en milliard. Han er meget low ham her. Han ramte godt med sin pump. Han har fået en shotgun. Det er sådan ikke, jeg kan. Det der ikke er fuld chestborn, det er fucking mig lige. Ja, det der med, at man, alle dørene der er låst på, det er også pisse i den. Nok en med det der ild. Jeg brændte den i dig. Jeg brændte måske mig selv. Ja, okay, den begynder at brænde ret meget. Hvor skader det så meget lige pludselig? What the fuck? Okay, jeg er good. Oh fuck. Er ham soloen på før? Nej. Men det vil bare gerne ind. Hvordan er du død? What the fuck? Men de skulle ind, hvem sådan er det jo? Ja, han dør. What the fuck? Snipe. Jeg lægger en normal dag, hvis Pimps ikke var blevet sniped. Så. Jeg kaster lige nogle random race. Frag. Fuck, han er en gamer om det. Ikke tage nogen med til. Åh, oh. Oh, der er en lille bolden. Panik! Nok en lille. Sokkerskin. Pimps. Så er Pimps stille og roligt. Nå, en til. En til. Hvor? Lige det ved siden af. Oh. Shit! Jeg går boy. Skal jeg kønneskort? Ja, der er 10 sekunder endnu. Lige godt. Kønnekort. Kønnekort! Mens han løb bare rundt, og så kommer han ind i en boks, hvor der er en, og så løber han bare igennem boksen og videre. Kønnekort! Fik det. Åh, oh, den der. Gør det, vi kan gøre det. Jeg kan ikke huske resten. Det var forkert, så det er rigtig godt. Vent, der er en bil! Der er en bil. Du ved, du er død, og du bare har givet op. Det er ikke fedt. Og sådan er det at spille mod en combat. Ja, yeah, men du skader bare ingenting. Hvad var det der, ikke? Når det var en bil, der eksploderede. Det ryster over hele mappet, når der er en bil, der eksploderer. Det er voldsomt. Ja. Der er en her også. For at give han ikke dø her mere. Jeg tager lige det her deroppe her. Edit. Så er det ninja! Ninja! Så vil han dø. Altså jeg bliver spændet af alle tre. Så hvis I lige kunne snipe dem, ville det være. Ja, men jeg har ikke en sniper. Det er Bimse, du skal kalde på det. Bimse, er du sød at gøre noget ved dem der, der bare står og spammer? Jeg kan kun se en. Er du så sød? Han står meget... Bimse, ja, det gør han nemlig. Bimse, må jeg få det? Spammer mig. Må jeg få sniperen? Jeg kan ikke se dem! Bimse, kom her. Kom her. Han står lige nede nord for mig og spammer mig. Jeg har snart ikke glemt. Bimse. Nord? Bimse, her. Giv mig den sniper. Bimse, Bimse. Han har ramt en gang nu. Giv mig sniperen. Tak. Nu er den konfiskeret. Og så ser vi lige, hvor... Nu piker han igen lige om lidt. Der. Okay, der misser jeg sin skud. Et skud. Han står og piker igen. Kunne! Kunne! Vi dør! Ja, men jeg kommer. Han hopper ned ham der. Nice. Også død. Har vi noget til den sidste? Ja, min... Jeg kan trappe ham. Jeg kan ikke trappe ham, for det. Jeg kan trappe ham. Okay. Vi pickaxe ham bare, eller? Han fik væggen! Jeg vil ind og pickaxe ham. Jeg fejrede ham. Ja, han har pickaxe en del. Jeg fejrede ham. Han er fejret! Jeg tror ikke, han blev fejret, faktisk. Hvad gjorde du med ham? Jamen, jeg pickaxe ham. Men man kan ikke fejre folk, når der er ramps i en boks. Så virker det ikke. Så det, han er ikke fejret. Nej, han er ikke fejret. Det er lidt det. Fordi jeg tænker sagt det. Altså. Jamen undskyld, jeg tænkte bare ikke. Kan du mærke, hvor god stemning der var, og hvor dårlig stemning der er nu? Jamen, jeg synes kunne bare... I måske se i chatten, hvad han døde til? Jeg synes bare, at I skal leve på en løgn. Nej, så der er ikke nogen, der kan se, hvad han døde til. Okay, han døde sin trap. Sådan. Åh, jeg fik metallet. Jeg fik
al healing, men 0 mats. Helvede øje, om du sender mig op i luften. Wait, what? What the fuck? Bitch! Hallo! Get up my way! Hvor er han? Han er ned. Han er hvid. Han er hvid igen. Er han fuldt med mig? Han er død. Han er dead. Ja, de er ret skillfulde, dem der bimse. Det er altså ikke alle, der bare lige kan... Nej. ...bruge dem. Det er første gang, han bruger dem, og... Ja, de er lidt voldsomme. Det... Det er de der. En G! Nej, det er ikke for det. Han er død. Hvor er det oppe på bakken? Det er en spiller. De over os. Ja. Åh, oh, han har selvfølgelig den der, okay. Er det LMG? Det kunne godt være LMG. Han er fucked, han er død. Ham den anden er cracked. Sikker lige. Der er bare... Altså, panik i forhold til øjnene, da man var fedt op på LMG. Ja, den er voldsom. Det er en cracked, en eller anden lignende Groot, han er nok. Der er det helt lol på mig. Det er en nok. Come on. Der er ingen match. Nok. Død. Oh my god, jeg er glad for de kram. Har de nogen match? Der var en rift. Ah. Er der bare random rift eller sådan noget? Det kan godt være. Der er kræt med lige uden ord. To mand. Det er de sidste to her. Skal vi lige have nakket den ene? Ej, de er bedre, du skal. Jeg lander oppe. Klar, kønne. Bare fuld LMG. Okay. Ja, du hugger lidt. Jeg er på sniper. Jeg mobber ham. Den er ude i zonen. Den har sniper. Ah, du hugger lidt. Åh, oh, what? Var det med LMG'en, det der? To LMG'er, det er altså... Den er ikke fun. Nej, den er voldsom. Jamen, den kommer til at bokse på dig, BMC. Jeg kan mærke især det med fisket, det bliver lige dig. Det er så fisket, Len. Wow. Jeg tror, der er sådan et fiskehus. Det er lige dig, BMC. Hvad er det? Fiskehus? Ja, det kan han jo lave. Det lavede han engang. Nå, ja. Det der er improet der. Ja. Det måtte være sådan en mythic fiskestam. Ja. Yeah. Så havde jeg spillet. Siger du hvad? Altså, der er jo sådan en midasfisk, man kan fange. Men jeg tror, det... Ved vi, hvad chancen er for det? Kan jeg lige... Midasfisk. 0,00001%. Der skal sarsus med fiskes. Ja, yeah, det er ligesom bare den der mythic ting længe. Fish trophy all over igen. Den er der stadig, ikke? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, don't do it! Awww. Bitch. Er det spiser mig? Der er bitch. Under the sea. Hvorfor er det stadig en bug, at man bare kan høre, som man under vandet her, og det er da pisse i tjerne. Nej! Jeg har junket det. Bimse, kom lige her. Bimse, kom lige her. Bimse. Bimse, kom lige her. Der er sådan en her. Nå, okay, man kan også høre, det er force field nærmest. Det siger en eller anden lyd. Tjum, tjum, nå. Det kan være, at de laver frenzy om til anarchy. Ej, men ikke, hvis det er de der store ting, så man ikke det Iron Man, der ser sig snit for at få et nyt hjem. Jo, man ikke. Wait. Lyder det her mærkeligt? Hvad for noget? Nå, det er fordi... Okay, lad mig gå ud af forspillet, ikke? Og marker indeni. Nå. Nå, det lyder meget lavere. Lavere. Der er sådan en rumklang på. Ja. Okay, vi fattede det. Vimse. Jeg prøver at finde grænsen. Ja, den er det nok lige der, hvor forspillet er. Jeg ramte ikke med net. Jeg ved ikke, hvem det var. Måske ikke ham der. Nej. Han er så low. Nej, hvor er han heldig. Ja. Det er ikke, der er også forskellige skin challenges og sådan noget. Der er mange ting, jeg har skrevet. Ja, det skal vi da også lave noget af, men altså. Der kan vi da lave en superhelte edition med det der skin bestemmer challenge-tingling.
kunne man for eksempel have Aquaman, der kunne måtte bruge sådan, der er ikke nogen kister af pis. Så skal man have sådan de der fiskeeffekter, før man må skyde på folk. Hvorfor er der ikke nogen kister her? Jeg er fugt. Måske. Ja, jeg får en shotgun selvfølgelig. Ej, det er jeg glad for, at de rammer anden skud. Det. Jeg har skubt, det er en sniper, så den er bundet. Og noget? Ja. Hvorfor er det så nemt? Han pukker på mig nu. Hvorfor er der ikke? Det er sgu da et fedt skin, det her. Prøv at tage her, Bimse. Kigger du? Jeg er ikke match. Vent, så det er ikke sådan et... Det er en in-game emote, du skal sige. Jeg er meget bange. Han pukker på mig. Han død. Det var ham, jeg død. Jeg skal fast. Han tænder død. Ah, okay, så. Jeg har quartet. Okay. Hvorfor stopper den der? Hallo? Har du skud? Nok den ene. Til hvad? Al. Nå, ja. Lige her. Thanks. Der er nogle bagfra os. Nogle minis til mig. Ja, det har jeg. Her er fint. Det. Mange tak. Det var mange. Er det? Hvem? Wait. Ja, der skulle jeg næsten lige... Kom så ikke lige så her. Han er elendig, Købe. Jamen, han... Han sad i en bush. Ja, det var også han gjorde ved mig, og så havde jeg 0 match. Og så ramte han mig ikke, mens jeg... Oh, wait a minute, wait a minute, wait a minute. Der er måske en hackerfisk. Ja, den er lige herovre nemlig, det er det. Ja, ja, hack ham. Men jeg gør lige uden at hack ham. Jeg kan ikke se ham. En headshot. Men det er for skjold. Jeg laser sådan en jeg ved ikke, hvad det er for et skin. Åh, oh, fuck, der er to. Den ene har bare en LMG, der må holde den nede. Ja, yeah, den er... Den er lidt voldsom. Nej, så rykker han sig der. Hvad er det for et tidspunkt, rykker på? Er det ham øverst? Det er Sweaty George. Det kunne godt være, at det var ham med de der powers der. Det var det. Der er en tilbage. Der er en tilbage. Vi skal have Bimse med! Han er med, hvad er Go. B fik mig imod vognen. Jamen han er, jeg har ham. Eller han er på mig, hedder det. Jeg nakker ham ikke. Der er den. Han er nede i alt det her. Han er fucking fast. Ja, det er han altså. Hvor er den? Han er gået ned nu, tror jeg. Han lige er ned. Er det pickaxe? Oh, det kunne måske godt. Okay, han har bare en pick på ham. Ja, ja, det er mig. Han kom ind her på min væg. Altså. Vi skal lige unboxe, hvis der vi skal pickaxe. Ja, nemlig. Han er en anden her. Jeg unboxer. Fuck. Men han er også. Han er ude igen. Ja, om ikke bokser ordentligt. Ja, det er vi ikke. Nej. Han er der. Gør det ved ham. Ja, et han er ikke bokser igen, Bimse. Er der sandvæg? Han kommer til at dø i zonen nu. Sand! Ja. Bimse, og det er derfor vi rebooter dig. Let's go. Kom her, Bimse. Smidt. Hallo, jeg ramte ham 5 gange med pickaxe. Jeg vil også gerne have et high five. Ja, jo. Du vil kønne, altså. Oh. Jeg så det ikke. Oh shit. Det er en feuer.